Hej, velkommen til Spørg Dyrlægens videoblog her i sommerferien. Jeg har taget et par spørgsmål med i dag og en enkelt hjemmesideadresse, som jeg gerne vil dele med dig. Det første spørgsmål, det er et, jeg af og til bliver stillet på brevkassen på hjemmesiden og på Facebook. Og det går på, hvor mange killinger en kat kan få. Normalt så er det et sted mellem 1 og 1 eller 8 killinger per kuld, og i sjældne tilfælde så kan de få helt op til 10 eller 12 killinger i et kuld. Gennemsnittet ligger nok i nærheden af 3-5 killinger. Heldigvis så er naturen sådan indrettet, at morkatten afpasser produktionen af mælk, så det passer til antallet af killinger, også selvom at der skulle være rigtig mange i et kuld. På et tidspunkt stillede jeg spørgsmålet tilbage til medlemmerne på Facebook, og jeg spurgte, hvad medlemmernes erfaring var for, hvor mange killinger deres egen katte havde fået. Og jeg fik svar tilbage, der lå mellem 1, 3, 5 og en enkelt på 7. Så er jeg blevet spurgt om, hvad katte-AIDS er for noget. Og det er lidt i familie med AIDS hos mennesker. Det er en virusinfektion, som slår sig ned i de hvide blodlegemer, altså i immunforsvaret. Hos mennesker der hedder den virusinfektion HIV-virus. Det står for humant immunodefekt virus. Hos katte der hedder virusinfektionen FIV, og det står så for felin immunodefekt virus. Infektionen kan ikke smitte fra katte til mennesker, men den smitter imellem katte. Og symptomerne kan være alt fra simple infektioner til og sår, der bare ikke vil hele, til mere generel afkræftelse, vægttab, blodmangel og mange andre dårlige ting. Og så er der lige en hjemmesideadresse, jeg gerne vil dele med dig. Det er hundesitter.dk. Det er sådan en slags Facebook for hunde, hvor at du kan oprette en profil, hvor du kan skrive en blog og beskrive din hund. Og igennem hjemmesiden, der kan du få kontakt til andre mennesker, som enten er meget interesseret i hunde, eller som selv har hund. Og på den måde, så kan du måske finde en hundesitter, når du skal på ferie og ikke vil have hunden i pension. Hjemmesiden har et par år på banen, og der skulle være en god chance for, at du kan finde andre brugere på hjemmesiden i nærheden af, hvor du bor. Jeg skal nok skrive et link her under videoen. Husk, at du kan følge med i flere videoblogs og svare på flere spørgsmål, enten på hjemmesiden Spørg Dyrlægen eller via Facebook. Tak fordi du kiggede med.